gerne have rytter dig skridt i venstre volde. Vi skal se Maja Rosegaard som mål på Rosted Gårds Dream Superior, hvor vi beder om næsten i skridt, tak. Og Maria Falkner Hansen på HP Bazaar. Blue Dream Superior efter Blue Horse Dreamline med Blue Horse Laredo som morfar. Og HP Versailles er det Vivaldi med Sankonin som morfar. I må gerne komme frem i trav og nedtrædning. Ved A, ved sidningens lange gang, 3 uger. C, let ridning. Øge skridtlængden på de næste 2 langsider. Maria, du kan vælge, om du vil ride travbolde ned i C, eller skridte en omgang. Vi skal have øgning på langsiden. Fra Nana. Undskyld, fra Maja. Skråt igennem i arbejdstrav fra H til F. EBE, cirkelvolden, forlængelse af tøjlen. Samler tøjlen fra E til B. Benfølge hovslæg. Øge skridtlængden på langsiden ved K. Ved C nedsidning. På langsiden fra M. Skridt efter fuld dag. Parade. 5 sekunder, og derefter skridt igen. Maja skal øge skridtlængden på langsiden fra K.
Trådt igennem fra K til B og B til H, forlænget tøjle. Og H til C, samle tøjle, og CX, arbejdstrav, og en stor cirkel, Volde Maria. Og C til X, arbejdstrav, spring i højre galop. Følg hovslaget fra M, at springe i højre galop, Maria. Arbejdsgalop på langsiden, Maria. Fra K og de næste to langsider, øge springlængden. Hjørnet mellem M og C, anspring i venstre galop. Og de næste to langsider, øge springlængden i venstre galop. De næste to langsider. Og cirkelvolden EBE, forlængelse af tøjlen. Fra E til B, samle tøjlen op og bliv på cirkelvolden. Følg hovslag på langsiden overgang til trav. Og grib A overgang til skridt. Volde fra B til E, og E følger hovslægt, og gang til trav. Og overgang til skridt. Vi har resultater for holdet. Det er Maria Falken og Hansen på resultatet. Vi har en tavle, og vi synes, det er en god rent tavle.
godt afspurgt og løbe skulderfrihed, men vi kunne godt tænke, at det kom noget mere op ad bakken. 8,0. Så har vi galop, der er god rækken i galop, men igen vises det en fordybet holdning, og vi vil gerne have mere op på det med næsten 8,2. En skridt, det vil vi gerne have mere balanceret. Momentvis ser vi kort langt af, og den skal være mere afslappet hen over ryggen. 7,4. Så har vi ledighed, fordi den fremvises i så dyb en holdning i alle gangarter, kan vi nu komme frem med 6,5. Den skal meget mere op og ud og frem med næsten. Kapacitet 8,0.